Vidím, že nejaký problém, že všetko pôjde hladko, len to som chcel povedať, že keby náhodou, že sa niečo vyskytlo, tak ja odtiaľ to vlastne budem mať. V Skandiku som mal asi dve hotely, ktoré sú určené, preto by ste mali vybrať. Thank you.
Michigan. Det er jeg, og det var helt fantastisk at få så mange ministre med ud at cykle. Jeg er dybt imponeret af dem. Det var faktisk ikke nogen let cykeltur, og så med sådan nogle cykler, hvor ikke alle gearne lige fungerede. Så jeg tror, det var en rigtig god start til at vise, at hvor der er vilje, er der vej, sådan som vi snakkede om i går. Fik I også startet nogle diskussioner, mens I sad der og kørte? Jeg tror, at de danskerne er vant til både at cykle og snakke og skue flere ting ad gangen, fordi det der med at cykle, det er ikke rigtig noget, vi tænker over. Men man skal jo huske, at for andre er det en stor opgave bare at cykle, så det var vist mest et socialt arrangement. Men hjælper det, når man skal i gang? Det er meget, meget vigtigt. Det er en af de vigtigste ting ved de her uformelle rådsmøder, det er, at der kommer en god stemning, at folk kan snakke sammen på en anden måde, og derfor er en cykeltur jo en perfekt måde at starte ud på. Du har talt om, at vi skal tale om grøn økonomi i dag. Kan du prøve at uddybe, hvad det mener med? Det er sådan, at vi efterhånden er 7 milliarder mennesker på kloden, og 2 milliarder af dem er ved at blive middelklasse, der alle sammen gerne vil have mobiltelefoner, computer og fjernsyn. Og der kan vi faktisk se, at ressourcepriserne, råvarepriserne, er steget meget voldsomt. De sidste 10 år er de steget mere, end de faldt de foregående 100 år. Og det er simpelthen et tegn på, at der er ting, vi er ved at løbe tør for. Der er ting, man ikke kan få fat på længere til at producere nogle af de højteknologi ting, man vil lave. Og de sjældne jordarter, der er meget svært at få fat på. Så hvis ikke vi får lagt vores økonomier om til en grøn økonomi, så vil vi ikke kunne have vækst på den måde, vi har haft tidligere i fremtiden. Så det er simpelthen helt afgørende, at man får håndteret de her emner, som vi skal sidde med i dag, for at sikre fremtidens vækst. Men hvordan vil grøn energi kunne skabe vækst? Sådan lige nu? Det er mange ting. Altså, vi har jo set på energiområdet i Danmark, at vindmøller, isolering, rockwool, vinduer for Velux, alle de her ting har skabt danske arbejdspladser. Det samme kan man gøre på vandområdet. Vi har meget dygtige spildevandsrensningsfirmaer,
der ved, hvordan man kan hjælpe Kina med at rense deres spildevand, hjælpe inderne med at sikre deres grundvand. Det er et eksempel på grøn økonomi, hvor man både skaber arbejdspladser og løser et miljøproblem. Så har vi andre, der kan hjælpe med, at man f.eks. i Europa taber vi op mod 40% af vandet i vores vandsystemer, bare når vi skal fragte vandet fra rensningsanlægget ud til hanerne hos folk. 40%. Det er jo dyrt, fordi det her vand, det skal renses, og det skal samles op, det skal transporteres. Så der er rigtig god økonomi i at få lukket nogle af de huller, der er i de her vandsystemer. Og der har vi igen fra Danmarks side jo meget gode traditioner for at gøre det her derhjemme, og derfor har vi lige præcis de løsninger, de andre også. Jeg håber, I får komme med nogle konkrete løsningsforslag i dag. Ja, vi regner med, at vi har lagt hele rammen ud for det, der kommer til at hedde EU's 7. miljøhandlingsprogram. Og det er det program, som man skal arbejde efter de næste 8 år. Det sætter den store vision for, hvordan vi får skiftet spor, hvordan vi kommer over på en grøn økonomi, så kloden kan holde, så der er ressourcer nok til alle, også selvom vi bliver flere og flere mennesker. Attention, please. The meeting will begin in 5 minutes. Your attention, please. The meeting will begin in 5 minutes. Ja, hej. Good morning, everyone. Please sit down.
Yes. First of all, welcome. We had a really good start for this meeting, I think. We sent a strong signal with so many ministers on the bikes, showing that where there is a will, there is way, even a bike way. So thank you for that. And I also want to welcome you to the informal ministers meeting here in Horsens.